Hun fik at vide af maskinchefen, at hun kunne godt stride ud, for nu skulle de til at lave et stykke mandarbejde. Og så sagde hun, og du er jo kun et barn. Og så sagde hun, nej, jeg har barn. Jeg er mor. Jeg ved godt, hvordan vi skal gøre. Så hun hjalp til, og det var jo et ekstra plus. Det var et endnu større plus, at 2 dage efter kom skibet til Singapore, og det reddede den lille dreng, som kun vejede 1500 gram. Han fik skiftet blod og lever i dag i USA, og vi har været i kontakt siden med ham, hans familie, og har fulgt ham og dem, ligesom så mange andre. Og Ling og hendes bror, som også var med der, har vi haft den store lykke at have normal kontakt med siden da, hvis man kan kalde noget normalt, hvis man omgås vietnameser. Undskyld udtrykket, men det er ment positivt. Den 1.5.1986 reddede min mand anden gang flygtninge. Og det gjorde også et voldsomt indtryk på ham. Der var 32, og heraf var de 20 børn. Og de var utrolig forbrændte og fulde af bylder og betændelse, og det gik min mand hver dag og behandlede dem for, indtil at de kunne komme i land. Den 23. i 6. 88 var det 41 flygtninge, det drejede sig om, og det var fra 2 både med 3 timers mellemrum. De havde dårligt fået det første hold op, så kom det næste. Så der var travlhed. Den 2. april 1989 blev der samlet 31 op. Og nu begyndte jeg faktisk at blive lidt mopset, fordi som sømandskone havde jeg mulighed for hvert år at være med min mand ud at sejle. Og jeg kunne ikke forstå, at de absolut skulle sejle flygtninge op, når jeg ikke var med. Så efter at disse i 89 var samlet op, og jeg kort tid efter kom ombord, og vi kom til Singapore, så bad jeg om ikke, at jeg kunne komme ud og se den flygtningelejr, hvor jeg vidste, at i hvert fald Ling og Dat havde været, og jeg vidste, at det første hold havde tegnet, malet skibet, og det synes jeg også var spændende at se. Og der var en lille pige fra det hold der fra 2. april. Hun var netop blevet afvist som godkendt flygtning. Det var ikke længere let at blive godkendt. Og ville blive sendt til Hongkong, hvor jeg jo vidste, at de sad i tremmer. Og det er der måske også nogen her, der har erfaret. Så da jeg kom ombord igen, snakkede min mand og jeg om det der og den lille pige på 12 år. Og vi blev enige om at søge om muligheden for at adoptere hende. Som sagt, så gjort. Jeg kom hjem, der blev skrevet til statsministeren, udenrigsministeren, justitsministeren, men der kunne ikke gøre det. Og de var utrolig hjælpsomme, og jeg må sige, at daværende udenrigsminister Uffe Ellemann-Jensen gjorde en kæmpe indsats for at hjælpe den lille pige på vores vegne. Så han sørgede for ved daglige ambassadebesøg at irritere dem i den lejr, hvor hun var flyttet til, sådan at hun blev ført til Canada. Blev godkendt og rejste til Canada. Og det var en lykke for os, at hun kom der, hvor hun hørte hjemme. Og så skete det den 21. maj 1990. Der var jeg ombord. Og pludselig så blev der set en båd. Og det var lige så hårene rejste sig på mit hoved, fordi jeg vidste jo godt, at det her, det var nu en meget, meget speciel oplevelse, jeg ville få. De troede, da de kom op på siden af båden, at de var 50, men de var 80. Og de var ombord i 8 dage, til de blev sat af i Japan. Og i den tid kan jeg love jer for, at jeg oplevede mange ting.
og kom tæt ind på vietnamesiske skikke og deres kultur, og oplevede deres glæde fra frygten og udmattetheden, og deres sorg igen, da de sagde farvel, for de vidste jo godt, at de måske ikke blev godkendt. Igen gik min mand og jeg i gang til statsministeren og så videre, jeg kender remsen, og jeg skrev også til flygtningekommissæren, som på det tidspunkt hed Poul Hartling, og til TV2, fordi jeg ville bede dem om at prøve at være et irritationsmoment fra Japan, eller for Japan, sådan at man synes, at det var nogle flygtninge, man skulle gøre noget af. Det var så heldigt kort efter, at statsministeren rejste til Japan, og ham havde jeg vinkeleret lidt med, fordi hans kone havde været gudmor til min mands skib, og så kendte vi hinanden lidt derfra. Så han tog sagen med, men inden da havde man flyttet 67 af de 80 flygtninge til en anden lejr, og så var der kun 13 tilbage i den lejr, og de blev ikke godkendt. Til trods for, at der var flygtede soldater og folk fra disse genopdragelseslejre, så blev de ikke godkendt. Det var meget svært. Men det jeg vil sige, det er, at jeg synes ikke, jeg kan omtale min mand bedre for jer, der ved en hel del om, hvordan det at være flygtning eller være børn af flygtninge er. Vi har fået beriget vores liv ved at lære vietnamesere at kende. Lære det, som mig er sagt, for helt ind. Det kommer man vist aldrig. Men vi har haft meget, meget stor glæde ud af at lære vietnamesere at kende. Opleve deres trofasthed, deres taknemmelighed, deres hjælpsomhed. Og også det, at hvordan og hvorledes jeg så end havde kontakt med de vietnamesere, vi lærte at kende på den måde her, så var det stadigvæk mig, der skulle passe på deres kaptajn. Pas godt på vores kaptajn. Og det siger jo en hel del om, hvad han var for en. Han var et utroligt dejligt, medmenneskeligt og kærligt menneske, der skabte stor respekt omkring sig. Og jeg kan kun sige tak, fordi vi lærte jer at kende og møde. Og en særlig tak til Lene, der er her. Tusind tak skal du have, Ruth Olesen, for du gad at komme i dag og dele dagen med os. Og så ønsker vi dig held og lykke i fremtiden. Kính thưa quý vị, trước khi giờ giải lao phần 2, chúng tôi xin kính mời quý vị thưởng thức bài hát được mang tên Đêm chôn sầu vượt biển của nhạc sĩ Châu Đình An. Bỏ lại sau lưng cả một trời nước thương chỉ vì 2 tiếng tự do, sẽ qua tiếng hát của Xuân Trang. Mine damer og herrer, vi har nu den fornøjelse af at give jer en oplevelse af, hvordan og at de med planlægger en flugt. Den næste nummer, vi nu skal til at se, det drejer sig om nummer, hvor man prøver at skjule brændstof, således at flugten kan foretages